Calvex pasteuriseringsmælketaxa. Værdifuld kalvefoder uden spild. En af de mange fordele ved en Calvex pasteuriseringsmælketaxa er, at frasepareret mælk, der ikke kan sendes til mejeriet, bliver til værdifuld kalvefoder efter en pasteurisering. Den fraseparerede mælk forbliver i mælketaxaen fra udmalkning til udfodring, så der kun er en minimal rengøring. Alle erfaringer og forsøg viser, at pasteuriseret mælk giver bedre og sundere kalve. En mælketaxa er løsningen. Mælketaxaen opbevarer og pasteuriserer frasepareret mælk. Når mælken kommer i mælketaxaen, køles mælken ned, så bakterievæksten dæmpes. På et forudprogrammeret tidspunkt påbegyndes pasteuriseringsprocessen. Mælken opbevares til 64 grader, og denne temperatur opretholdes i 35 minutter. Konstant cirkulation og intervalomrøring sikrer, at alt mælken opnår samme temperaturpåvirkning. Der er tale om en såkaldt batch-pasteurisering, som er skånsom over for mælken og samtidig fuldt effektiv over for mælkens skadelige bakterier. Når pasteuriseringsprocessen er afsluttet, er mælkens skadelige bakterier elimineret, og de gode ting i mælken er bevaret. Herefter køles mælken ned til præcis den ønskede temperatur, så den er klar til udfodring til kalvene. Inden udfodring kan den pasteuriserede mælk eventuelt suppleres med mælkeerstatning. Et tryk på knappen, og du er på vej ned til kalvene med mælken. Og endnu et tryk, og mælken er udfodret til kalven i præcis den ønskede mængde. Mælketaxaen passer godt sammen med alle typer mælkesystem. Mælkerobotter, mælkestal, mælkekarrusel. Har du ikke behov for at pasteurisere, vælger du blot, at din mælketaxa skal være en mælkemixer, en mælkevarmer eller måske blot en tank til transport og dosering af mælk. Mulighederne er utallige. Mælketaxaen fås naturligvis i forskellige størrelser. Giv dig selv en gave, der både giver dig bedre kalve og letter din og medarbejdernes hverdag. 2 gange dagligt, hver dag, 365 dage om året. Hvordan skal din mælketaxa se ud?